Godmorgen, god fredag, god weekend. Den er 8 og lidt over 8 eller sådan. Den er 8. Og der er 13 dage til YouTube-pillen kommer. Så hver eneste dag, jeg er jo fristet på at, cykle til Lidl eller Netto og hyggehandle. Jeg må da være med at gøre det, i hvert fald noget tid nu. Så skal jeg have den der gæld ned. Kofis, den falder 100 kroner eller sådan. Jeg har kun været nede en gang. Jeg har brugt 230 kroner af 1000 kroner. Mange dage siden, nu er det fredag. Så jeg kunne lige prøve at komme igennem weekenden uden at bruge penge på nogen som helst. Og så næste uge også, og næste weekend. Altså 13 dage må jeg lige kunne overleve. Der er jo gået mange uger, coronavirus og alt muligt andet. Så jeg må lige kunne klare at gå 13 dage. Gå 13 dage uden at bruge penge. Så kommer der lidt over 4.500. Kommer fra om torsdagen, så de kan være der om torsdagen eller fredag om 14 dage. Og så skal jeg veje mig der. Så det er det, jeg skal gøre. Jeg kan ikke tømme pengene. Det tager enormt lang tid at betale tilbage. Og det er jo lynhurtigt at købe noget til mange tusind kroner. Og så selvom jeg betaler. Jeg betaler ekstra meget ind på mine. På de kasker dit, så er det jo stadig nemt at bruge de der 2.000 kroner. Så det var stadig her til februar er der stadig 6.500. Så må få det nede, når det er nede på under 2.000, så er vi nede på lidt under 6.000 til sommer her. Det er hvad jeg har set frem til. Og så selvfølgelig min YouTube-penge, der er stadig lidt ekstra meget. Solen er ved at gå op her. Så jeg vil gå i seng igen og se YouTube. Og ved at se det der Cyberpunk. Så vil jeg læse senere, når jeg vågner lidt op og luftet ud og så. Så jeg kan ikke rigtig lave noget, fordi jeg kan så ikke tømme de der kasker, de der for pengene. For det kommer jeg altså aldrig ud af den gæld. Så er nødt til at lade være med at gøre det. Så er nødt til at lade de penge være der. På de der kreditkort. Så det ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Må bare glo YouTube og sådan noget. Ej, der er jo endelig ved at ske noget nu. Min gæld falder. Jeg får 4.500 i YouTube-penge, der er nat over dobbelt så meget, plus jeg har næsten 500 kroner mere om måneden for februar. Så er der ved at ske noget godt nu. Positivt, og så har jeg så 5, så betaler jeg så for mine, de der mange YouTube-penge, får dem om 13 dage, 4.500 på fat i min førtidspension. For at betale regningerne torsdag. Den første dag på betalt regninger. Så resten af året har jeg 500 mere, og så stopper så helt. Så når jeg har 500 mere måneder, så burde jeg kunne stoppe med at bruge penge på de der kasker dit. Så har jeg et lille beløb ekstra hver måned frem til sommeren. Et par 100 kroner mere måneden frem til sommeren. Og så nærmer vi os 1. november, betaler jeg sidste afdrag på den der åndssvagt shopkredit. Taler sidste afdrag. Gå ind på, hvordan det går overkost. Prøv, når jeg betalte september, så mangler der 2 gange 1.400 kroner, så må muligvis også prøve at betale det ud efter sommeren her.
Det er jo 1.400 kroner om måneden, jeg så kan betale det. Begynder måske til at betale det hele ud rask igen her efter sommeren. Ikke nu. Altså, der er betalt 1. august, så mangler der 4.200. Så det kommer an på, hvad der sker. Hvis jeg kunne betale 4.200 ud, jamen så har jeg så allerede i slutningen af august. Men altså, jeg skal også have nogle, skal have nogle penge i banken også. Fordi jeg skal flytte og genhuse, men jeg har ikke hørt noget i mange måneder, hvad der sker med det der. Men altså, det går hurtigt lige pludselig. Lige pludselig får man et brev, og nu er det hele godkendt. Renovering af de boliger, så skal det udbud, og så, ja, så går de så lige pludselig i gang, ja. Så jeg vil uploade og gå i seng igen.